Her er så lige en demo af Mac Media Center Starter Plex softwaren her. Og den starter op med det samme. Film. Hopper lidt ind i den her. Skruer lidt op. Så tager vi lige en anden film. Som man kan se, så starter det med det samme. Folks can believe what they like, but eventually a man's got to decide if he's going to do what's right. Udover film, så kan man selvfølgelig også vælge serier. Californication. Desperate. Eller 24 timer. Og slukke igen. Og bare lige for at vise, hvor hurtigt det er, så starter jeg lige op igen. Vælger en af min datters film, som ligger derinde, som er tegnefilm. Det kunne være Alfa og Omega. Det var en hurtig demonstration af, hvordan det fungerer.